Hey. Hej, hilsen fra Sydkalifornien. Vi er i San Diego. Det er rigtig dejligt. Det er super varmt her lige nu. Vi har lige sådan lidt nogle hededale nu med sådan 28 grader. Ja. Vi har primært bare hygget os hernede. I San Diego har vi ikke lavet ret meget. Vi har været lidt inde og kigge rundt omkring inde i byen og sådan noget. Men vi har hængt lidt ud med en af vores venner, der hedder Michael hernede. Og ellers har vi bare slappet af. I sidste uge var vi i LA, og der så vi en masse ting. Vi så Walk of Fame, Hollywood-skiltet. Ja. Nogle filmstudier, en masse fede biler og nogle gamle klassiske steder. Ja, Farmers Market og alt muligt forskelligt. Santa Monica Pier, så var rigtig sjovt, at vi ude og køre rutsjebane. Både oppe i sådan en fantastisk lille treehouse. Altså det var ikke et hus i et træ, men det var sådan bygget ovenpå et hus. Ja, det er sådan bygget om på en garage eller sådan Super noget. hyggeligt. Ja. Sådan en lille toværelses, det var rigtig, rigtig hyggeligt. Hvad mere? Vi slapper af nu, Ja, vi slapper og af nu. vasker tøj og For at sådan lade noget. batterierne lidt op. For på tirsdag bliver det lidt mere arbejde. Så skal jeg holde et oplæg op i San Francisco for nogle iværksættere. Og Vi flyver op til San Francisco på tirsdag. lidt flere møder og sådan noget. Ja. Så der skal vi ind og bo i noget by, hvilket bliver helt vildt fedt. Det her det er sådan lidt ude på landet. Det ligger sådan en halv time. Ja, lidt ude på landet. Altså San Diego er også en fin nok by, men den er ikke sådan... Det er ikke sådan en metropolby, ligesom San Francisco er. Nej. Så vi glæder os lidt til at komme ind til the big city. Ja, det bliver mega sjovt. Ja. Ellers var vi i IMAX i går og har været inde og spist lidt god mad. Men Vi har holdt Thanksgiving herovre. De har jo sådan noget... sammen med Michael Helsen. Ja, en af vores venner. Og de spiser turkey, hvad er det? Kalkun. Kalkun. Ja. Så vi var inde i Whole Foods og købte noget kalkun. Ja. De har sådan en økobutik herovre, hvor vi lidt har bestemt os for at købe alt vores mad, fordi vi putter så meget ulækkert i deres mad. Det amerikanske mad, det er virkelig ikke særlig sundt. Virkelig klamt. Det kan man ikke holde længe på. Det kan man jo også se, når man ser amerikanere. Ja. Syge og tykke. Jeps. Så det gør vi ikke. Vi er gået øko, mens vi er herovre. Nu vil se, hvad du siger til det, Jens Christian. Det kan du ikke lide. Og så har vi været ude og nyde nogle julelys. De har helt vildt mange julelys hernede ad gaden. Ja. Så de har sådan nogle lys rundt om deres palmer og sådan noget. Det ser sådan virkelig surrealistisk ud. Og så sådan nogle plastik snemænd og sådan noget med lys i. Grønne dioder over hele Nogen har græsset. taget hele deres græsplæne ud foran og lagt sådan helt tæt med grønne dioder og sådan et landskab. Det tager vi nogle videoer af. Ja. Det er rimelig overdrevet, men ser også super fedt ud. Ja. Men i Hollywood var vi også inde i noget, der hedder The Grove, hvor der var sådan sindssygt mange lys i alle træer. Der var 1 milliard små dioder, seriøst. Mega flot. Vi fandt så ud af, at det var der alle de kendte, de hænger ud. Ja. Vi så ikke Leon, men det var Vi slet så ikke lige George Clooney og så videre, men vi så det Jennifer Aniston og en eller anden. Chris Pine. Chris Pine. Ja. Så det var vist bare lige det. Vi begynder at lægge nogle videoer op til jer, der er interesseret i det, inde på min YouTube-kanal, der hedder One Girl, One Suitcase. Så hvis I vil, så kan I gå ind. Det skal I. I skal, Hende her, hun bliver så glad. Gå ind og tryk abonner derinde. Ja, der begynder vi at lægge op videoen. nogle videoer op i dag fra de ting, vi så i sidste uge. Så hvis I har lyst til at følge lidt med, så kan I gå derind og se dem. Do that. Ja. Det var vist bare lige det for nu. Men hvis ikke vi sender en... til jul i hvert fald. Den 18. december, så er vi hjem. Ja, fra den 18. kan I ringe til os igen. Ja, det kan være, der kommer en julekort-video. Ja, det kan være, vi laver det i år. Det er Ja, godt. så får I den her. Ja, hygge jer. Hej hej. Hej.